Velkommen til denne vejledning i, hvordan man opretter et fælles dokument til brug for eksempelvis vejledning i SSO og SAP. Det drejer sig grundlæggende om at oprette et fælles dokument i Google. Derfor starter jeg med at skrive google.dk heroppe i browseren og vælge return. Så fremkommer jeg til den her side, hvor jeg vælger login oppe i øverste højre hjørne og skriver her først mit brugernavn til Unilogin, dernæst / efterfulgt af okgym.dk. Klikker på næste og skriver så her mit password til Unilogin. Ligesom når man logger på skolens computer. Og så vælger jeg login. Så kan man se heroppe i højre øverste hjørne, at jeg er logget ind. Ved det jeg holder musen her, så kan I se, at jeg er logget ind på lise1670@okgym.dk, altså OK's Google. De fleste vil ikke have et foto, men bare det første bogstav i ens navn. Her hvor man kan se det ellers meget smukke foto. I Google går jeg ind til kerneydelsen, nemlig de 3x3 sorte firkanter. Klikker på den og vælger drev. Og på drevet kan jeg nu oprette et Google Doc. Det gør jeg ved at vælge ny og Google Docs. Og så har jeg i princippet oprettet mit dokument. Det er sådan set klar nu til vejledning. Det skal bare lige pusses lidt til i forhold til, at vejlederne også kan få adgang til det. Vi fortsætter os nu, det er mig, der er eleven. Jeg skal navngive dokumentet, så det tydeligt fremgår af det, hvad det er for et dokument. Jeg skriver SAP, Lise, 3. Y, eksempelvis. Og kan så nu her begynde at skrive løs i dokumentet, ligesom jeg vil. Og jeg kan også dele det her dokument. Og det er relevant, fordi jeg ønsker, at min vejleder også skal kunne se mine tanker omkring min SAP, og den proces, der går forud for at få skrevet opgaven, nemlig vejledningen. Derfor så vælger jeg at klikke på del. Og her får jeg så mulighed for, fordi OK's Google taler sammen med OK's Lectio, og vælge min vejleder. Det kunne for eksempel være Tony i engelsk, og den anden vejleder kunne være Kim i historie. De to ønsker jeg altså skal kunne se det her dokument, og jeg kan herover vælge, hvor mange rettigheder de skal have, om de skal kunne redigere, kommentere eller blot se det. Men jeg er jo interesseret i, at de kan så meget i det her dokument for at hjælpe mig mest muligt. Derfor så vælger jeg redigere, som er den der giver mest beføjelse i det her dokument. Så jeg vælger altså redigere og send. Så vil der stå anført heroppe, at det nu er delt med 2 personer. Og jeg kan til enhver tid ved at gå hen til delt se ved at vælge avanceret, hvem det er og hvilke rettigheder vedkommende har, og det samme her nede ved Kim. Jeg vil også til enhver tid kunne ændre det, altså ændre deres rettigheder i dokumentet. Men jeg fastholder altså her, at de kan redigere. Og hvis jeg vil yde dem en stor service, så kopierer jeg det link, der ligger heroppe under link til deling. Har kopieret det, vælger udføre, sætter det ind i en besked i Lectio og sender dem linket. Værsgo, her er direkte adgang til mit vejledningsdokument i Google. Men både Kim og Tony vil også nu i deres drev på Google, hvis vi nu forestiller os, at det her det var deres respektive drev, så vil de her i den her mappe, der hedder delt med mig, kunne finde præcis den fil, som jeg netop har delt med dem. Så de filer, man deler med andre, de vil hos dem, man deler dem hos, komme til at ligge i deres mappe delt med mig, hvor de altså altid vil kunne finde dem. Hvis jeg klikker på delt med mig, vil det naturligvis ikke ligge der, fordi jeg har jo delt det med nogle andre end mig selv. Men jeg vil have andre ting liggende her, som nogen har delt med mig. Eksempelvis denne. Markerer jeg den, og så lige højre klikker på den, så får jeg nogle muligheder. Og her kan jeg for eksempel vælge tilføje stjernemarkering. Gør jeg det, så vil denne fil nu også være vist herover i stjernemarkeret. Således at hvis jeg klikker på den mappe, så ligger den nu også her. Og på den måde ligger den altså først for i den mappe, der hedder stjernemarkeret,
hvor jeg hurtigt kan finde den. Godt. Jeg oprettede den oprindelige fil, mens jeg stod her i den her, på det her mit drev. Det vil sige, at filen vil ligge hernede et sted, blandt de andre filer, som jeg har oprettet på mit drev. Og umiddelbart skal vi se, om den dukker op. Det gør den her. Ellers, se, den ligger lige der. Ellers ville jeg have haft mulighed for heroppe at søge på mit drev, og jeg kunne huske, den hed noget med Lise. Og den hed jo faktisk også SRP og Lise. Så kan I se, så kommer den her, klikker på den, og på den måde har jeg altså brugt den her meget gode og grundige søgemulighed, der er i Google. Nu har jeg og mine 2 vejledere mulighed for at skrive direkte i dokumentet, og man kan også alle 3 kommentere i det. Det har sin fordel, når nu Tony kommer ind og ser, at det her ikke er helt korrekt sprogligt sat op, eller der er andre ting, han vil kommentere omkring det, så kan han markere det, han ønsker at kommentere på, og vælge den, der hedder kommentere heroppe, og klikke på kommentere. Så kommer der en boks op, hvor den, der kommenterer, kan skrive sin kommentar, og klikke kommentere. Så vil det ligge i dokumentet, hvor alle de, der har adgang til det, vil kunne se kommentaren. Og eleven vil, og det vil den anden vejleder også, have mulighed for at kommentere på denne kommentar, ligesom han til enhver tid kan oprette en ny kommentar i dokumentet. Men altså både muligt at oprette nye kommentarer og kommentere på de kommentarer, der er i dokumentet i forvejen. På den måde har man mulighed for at følge med i, hvad der er sket i dokumentet, inden man selv åbnede det, og hvad der er sket for nyligt. Det har man også en anden mulighed for, nemlig heroppe i den, der hedder alle ændringer, eller den kan også hedde revisionsoversigt, afhængig af, hvornår der sidst er blevet ændret. Klikker man på den her position, så vil man kunne se, hvem der har ændret i dokumentet for nylig, og I kan se, at det er sket af 2 forskellige omgange, og I kan se, hvem der har gjort det. Det er dels blevet oprettet, og dels blevet skrevet i dokumentet. Og der vil således ligge herovre med forskellige farver, markeret hvem der har rettet hvornår, og farven vil så passe med markeringen herinde i teksten, så man kan se eksempelvis, hvad Tony har kommenteret, og hvad den anden vejleder, Kim, har skrevet, og hvad eleven Lise har skrevet. Så på den måde kan man altså via revisionsoversigten følge med i, hvad der er sket i dokumentet, siden man har været der sidst. Altså her hedder den enten alle ændringer, eller revisionsoversigt. Man klikker på den og får en oversigt over, hvad der er sket i dokumentet, og hvornår det er sket. Så det er en hurtig måde at opdatere sig på, siden man har været inde i dokumentet sidst. Under kommentarer heroppe var der også en anden mulighed, nemlig den, der hed underretning. Den kan man markere, og så bede om at blive underrettet ved alle ændringer, hvad det her går under. Vælger man den her, så modtager man underretning om alle kommentarer, der er skrevet i dokumentet. Det er absolut en fordel at vælge den til. Gør man det, så vil man altså få en underretning, hver gang nogen i dokumentet har brugt kommentarfunktionen. Dermed er det også fordelagtigt, at eleven eller vejlederne, uanset om de skriver noget ind i dokumentet direkte, eller blot ønsker at kommentere noget på det, vælger at oprette en kommentar. Har jeg for eksempel skrevet det her som noget nyt, så kan jeg bare hjælpe mine vejledere ved at skrive se her, eller min sidste kommentar, eller noget af den stil, og så trykke kommentere. Så vil der nemlig ske det, at mine vejledere vil få en underretning om, at der er sket noget nyt i dokumentet. På den måde behøver man ikke løbende at gå ind og kigge under delt med mig, eller hvor man nu har lagt den pågældende fil, men man får simpelthen en underretning om det, hver gang der er kommet en ændring, fordi der med ændringen også følger en kommentar, som udløser en underretning. Men hvor kommer den underretning så hen? Ja, den kommer jo hen til den mailadresse, som man er logget ind med, for mit vedkommende lisa1670@okgym.dk.
Den mailadresse bruger vi bare ikke. Sagt til en start, det er de her 3x3 prikker, der er vores formål med at bruge Google, og der bruger vi den, der hedder drev. Men lige præcis i denne sammenhæng er det en fordel også at gå her ind i e-mail og se, at man har jo faktisk en e-mail, der hører til sit OK Google. Vi bruger den bare ikke på Odense Kvadratskole, fordi at vi kommunikativt bruger Lectio til alt. Men her vil man altså få en underretning, og det vil sige en mail i denne inbox, når der sker noget i de dokumenter, man har delt med andre, eller som man selv har oprettet. For at være sikker på at modtage disse mails, skal man gøre følgende. I denne OK Google Mail, hvor jeg nu er, der vælger jeg under indstillinger, det der hedder indstillinger, og den der så hedder videresendelse. Og herinde markerer jeg videresend en kopi af indgående mail til, og her kan man så selv vælge sin adresse. Mest fordelagtigt, når nu det er arbejdssammenhæng, er jo nok at vælge en skolekom-adresse. I hvert fald send den hen til en mail, man tjekker dagligt, og det gør man jo med skolekom, uagtet om man også får den videresendt, men sørg for at få denne her OK Gym Google-adresse videresendt til et sted, hvor I ser det, for så vil I modtage disse underretninger, de her e-mails om, at der kom ændringer i jeres pågældende Google Docs. Her skriver jeg altså, der hvor vi har sendt mailen hen, triller ned mod bunden og klikker gem ændringer. Så bliver alle underretninger sendt videre til den mail, I bruger dagligt. Således, hvordan man opretter et Google Docs til fælles vejledning i forbindelse med SAP og SSO.